hvis jeg fejler nu, så rører jeg lava. Ja. Hvad er det, du har på hovedet? Det er min krone, du. Fornøj, du har vundet én gang. Én gang, Fornøj. Én gang! Okay, du har vundet lidt mere, men altså, du har vundet én gang her i det sidste lange stykke tid. Og så tager du den der på. Kald mig Kongduk. Nej. Om jeg ikke vil kalde dig Kongduk, det kommer aldrig til at ske. Og det der klipper du ikke sammen og bruger til noget, jeg lige har sagt, jeg ikke vil kalde dig det. Så, ja, det bruger du ikke, Fornøj. God idé. Ja, sjovt. Du er rigtig ovenpå, hva'? Jeg skiftede Maddok ud. Det er fedt. Så ja, hvis der er nogen, der ikke har fået fuldt med, så tabte jeg sidste gang. Og det betyder... ja. Det betyder, at du skal synge for mig. Du skal synge for mig. Du skal synge, hvor du bare tyrer dig selv hele vejen ned i jorden. Altså. Ej, hvor bliver det dejligt at høre. Jeg har skrevet en lille sangtekst. Meningen er jo, at jeg skal tyre mig selv lidt ned i jorden. Og det kommer jeg også til. Okay. Men jeg kan jo ikke være helt virkelighedsfjern. Jeg bliver nødt til at have, jeg har kigget lidt på, hvad der er sket de sidste par episoder, vi har spillet. Altså lige siden de sidste måske 10-20 episoder. Og så har jeg ligesom skrevet en sang ud fra det. Okay. Ja. Spændende. Ja. Den bliver god for dig. Ja, okay. Jeg ved ikke, skal vi tage den, inden da vi forklarer det her map, eller hvornår vil du høre den? Det er jo dig, der er... Kongen, altså, jeg vil gerne høre den nu, faktisk. Så vi tager konsekvensen fra sidste gang, altså din sang, og så kører vi på det nye map. Så, og jeg kan simpelthen ikke vente. Jeg er så spændt. Jamen, det bliver... Jamen, jeg varmer lige op. Klar for den. Jeg fandt en gammel sangtekst. En lille booster fra Boosters Verden. Og har kørt min tekst derpå. Nå, okay. Så jeg forventer absolut stillhed nu. Jamen, jeg tager stille fra nu af. Vundet, jeg var hård og len. Alt for dropper map til parkour. Men sidst vi spillede, var du bare så trist. Jeg måtte lade dig vinde. Hva? Mit image måtte lige hide et nederlag. For at gøre dig glad i dag. Bliv nu ikke forvent med at vinde, for din win streak kommer til at forsvinde. Åh, Fondok, du var bedre end mig, men i dag vil jeg knuse dig. Ej, det er ikke dumt, vel? Altså, jeg forventer musikkarriere lige fra i morgen af. Ej, det er undskylder i forvejen, hvis der er nogen, der har udlagt det. Så vi gør lige nu, så undskyld. Det kan desværre ikke erstattes. Det må jeg sige, det var smukt. Men der var nogle ting derinde, som jeg var sådan lidt... What? Hvad så for noget? Altså, jeg siger jo bare, hvad der skete. Jeg har vundet, og så sidste gang, der var du bare... Du var Mad Dog, og du var jo så ked af det, og... sur og sådan, så tænkte jeg, du stod der i regnen, og jeg måtte jo give dig en chance for noget. Jeg tilkaldte Mad Dog, for lige han kunne vinde. Ja, og så tænkte jeg, okay, det er desperat det der, jeg må hellere lade dig vinde. Går ikke. Men så kan vi jo tage det her, ikke? Så siger vi, altså hvem kan vinde det her? Og nu er der ikke nogen, der, jeg lagde ikke dig vinde mere, og du lagde ikke mig vinde. Aldrig. Ej, det gjorde jeg heller ikke sidste gang. Men I know. Nej. Jeg giver mig 100% i den her kamp her, som er en parkourkamp. Hvordan vi skal fra den ene ende til den anden på hurtigst. På hurtigst tid. Og når man ikke det, er man simpelthen den, der kommer sidst. Den, der er længst tilbage, når det er, vi slutter. Jamen, så... Så får man... Tror jeg vist nok lige, at man får tegnet et pænt thumbnail af vinderen. Oh, man. Så jeg glæder mig lidt til, at jeg forhåbentlig skal i Photoshop eller Paint og tegne et fint vi ved jo, at vi begge to har et rigtig flot thumbnail fra hinanden. Ja, det regner dog et i thumbnail-krigen. Mm. Så det her, det er måske den afgørende, hvem der lige kan komme på to etter. Vil du vælge farve først? Det er altid, det synes jeg næsten, jeg skal lov til, når jeg tabte så fælde som sidst. Jeg vil gerne være... Vent lidt før.
ikke? Så prøv lige at komme helt tæt på, og så bare se lige mikroen. Ja, den skinner. Den er yndig, altså. Den er pæn. Godt Kong Fondok, altså. Jeg tror, jeg tager den gule, fordi den er lidt royal. Den gule er ikke royal, det er misundelse. Nå, ja, men jeg ved jo ikke noget om farvesymbolik, Fondok. Altså, kom nu bare ind, altså. Jeg tager grøn. Tog jeg ikke grøn? Du tog grøn. Jo, du har grøn navn. Ja. Okay, super. Så, vi skal jo bare få den ene af til den anden, der er 9 levels, bla bla bla, noget med render distance. Prøv at fandme, vi mænd, vi læser ikke. Altså, er der et sted, hvor vi kan trykke start? Welcome to Created by a Boat og Creators, den vej. Jamen, hvor står der start? A Boat. hvor start? Vi har prøvet at starte med Desert Race, fandme. Det lader mappet os altså ikke rigtig gøre. Så lad os prøve at starte med Sea Race i stedet for. Det kan være, man kunne næsten... Hvad du være, man næsten kunne sige? Nej, lad være med at sige noget dumt. Hvad kan man sige? Under the sea! Det måske, fordi du ikke stod på pressure plate lang nok tid, tror jeg. Nå. For jeg skulle lige stå et par sekunder. Nå, er du klar? Ja. Jeg er løbet. Jeg går ud fra, at det er den rigtige vej. Okay, det gælder bare om at komme fra den ene ende til den anden ende hurtigst muligt. Ja. Det er meget simple regler, og det er meget svært at hoppe. Skulle du, det er virkelig svært at hoppe. Holy moly. Hvor stod man hoved på? Ja. Åh. Klarer du den? Ja, man skal bare lige holde øje med, hvor jeg skal hen, og jeg tror, jeg skal denne vej. Ej, jeg stod hoved på igen. What, vil de have mig derhen? Okay, det er... Nej, de vil nok have mig derhen. Okay, du har ret, det er meget svært at hoppe. Ja. Ej, det er forfærdeligt, det er for nok. Nå, forhåbentlig har du ikke... du er lige bag mig. Nej, ja. Klarede du den? Nej! Ja. Hvorfor har du også siddet der på det her, Fondok? Nej, og men jeg kan ikke den her. Jeg overlevede nede i vandet. Nå, okay, det gør så ikke mere. Jeg føler mig lige god. Hvor skal jeg så hen? Det ved jeg ikke, men lad være med det, Fondok. Lad være med at komme foran og vind. Du skal ikke have det første level. Nej. Hvor er jeg henne nu? Det ved jeg ikke. Er der ikke en knap eller sådan noget? Nej. Wow, ej, det er du umuligt, jo. Nå, okay, du er ikke færdig med det. Okay, super. What? Hvad skal du? Hey. Ej, det er sådan noget her, jeg bare føler, at så bliver snydt. Kan du ikke bare trykke på... Er der ikke en knap? Nej, jo, jeg falder ned igen. No! Falder du ned? Ja, sådan der. Bum, så er vi på samme niveau igen. Jeg glæder mig til at se dig prøve den der. Jeg glæder mig ikke til at se mig prøve den der. Hold nu op, den var svær. Hvad er det bare et hop, man skal lave, eller hvad? Nej, det er ikke bare et hop. Det er en dør over på den anden side, der er en blok imellem, og så er der vines foran dig. Ja, og der er vines foran dig. Jeg kan ikke engang finde ud af det der hop lige nu. Er det overhovedet der, jeg skal hen? Det er på den der, som du står og kigger på først. Kan man skubbe til den? Jeg ved ikke, men måske skubbede jeg til dig. Var det dig? Jeg ved ikke, om man kan skubbe til den. Jeg håber lidt, man kan skubbe til den. Jeg tror det faktisk ikke. Okay, hvordan gør jeg det her? Jeg står her, og så... Kan jeg skubbe? Yes, sådan der. Jeg nødder ikke at prøve at se, om jeg kan skubbe til dig. Nu prøver jeg lige igen. Kan jeg skubbe til dig, Fondok? Du skal ikke skubbe til mig. Nej, jeg skal bare lige se, om man kan skubbe til dig. Men ikke når jeg shifter, jo. Nå. Bare lige test, jo, Fondok. Det var bare lige for det lulles, ikke? Jamen, jeg hader sådan nogle her. Jeg kan ikke... Det var virkelig galt. Jeg fik lige spasmer og trykket på en forkert knap. Spasmer. Jamen, jeg hader, når det sker. Jeg kender det. Okay, så man skal igennem vinesene der, så? Ja. Nå, okay. NEJ! Nå, så man skal... Ej, man skal hernede på knappen. Haha, jeg klarede den på den. Bum! så kan vi lige føre på ingen score her. Jeg troede, det var sådan et langt map, men... Jeg er fanget! Nej, for nu, lad være med det. TB til mig så, hvis det går helt galt. Jeg skriver Sagi, og så skriver jeg Fondok, og så skriver jeg 1 point til mig lige nu. På første gang. Okay. Det var svært nok. Hvor okay, er du det får, så får du lov til at vælge map nu, for jeg valgte lidt den der side der. Okay, jeg vil... Men skal vi lige prøve den der det, så tænker jeg, om du lige kan komme der ind. For jeg er ret sikker på, at man bare skal blive stående aggressivt på det pressure plate der. Okay. Er du... Nå, du ødelægger simpelthen. Ja, jeg smadrer hele mappet. Jeg bliver stående. Okay, så det kan også være, det er mig, der har de rigtige fødder for nu. Okay, er du klar? Ja. Der er ikke nogen rigtig fede. Nej, godt nok. Det er et skraldemap. Vi tager en af de andre. Det er ligesom sidst. Det er rent det, siger vi. Hvorfor er det, vi kun spiller med mapmakers, der ikke kan finde noget at TB os de rigtige steder hen? Det er et meget godt spørgsmål. Okay, vi tager den her herovre. Okay, hvad er det for en? Det er en cave race.
Nej, okay. Library Race. Så skal vi læse en masse. Oh god. Ja, lad os komme ind og få læst en masse bøger. Kan du ikke stå heroppe? Jo. Så, ja. Sådan okay, der. Det kan være, det er det, der skal jeg til. Okay. Hvad ved jeg? Nå. Der er altid den her lækre countdown. Og det er den dør, der åbner. Okay, så den her vej. Ja, så klar. Nå, den labyrint. Åh, oh, nej. Oh god. Oh god. Okay, jeg har, min taktik er bare altid til venstre. Nej, hvad er det her? Nej, det er der tilbage en bås. Det er da nemt nok. Ej, du har ikke klaret den, vel? Jo, labyrinten. Har du det? Ja. Nå, der er også parkour bagefter. Ja, ja, der er mere. Men jeg ved ikke rigtig, hvad så skal nu. Min altid til venstre droppede jeg lidt her, for jeg så var ikke mig for energi. Hvad for en vej skal man? Ved du det? Jeg er ovenpå, når du er der. Ja, ja, helt. Jamen, jeg tror, du er den rigtige vej. Jeg tror bare, man skal parkour sig så langt, som man overhovedet kan. Hej, Vandøk. Hej. Ved du, hvad for en vej man skal? Jeg har lidt en idé. Nå, kan man så ikke komme igennem rigtigt? Billedet eller sådan noget? Det, jeg vil meget gerne igennem det her billede. Jeg kan høre ild på den anden side. Au. Når du gik igennem pejsen. Nå, det er det ild, jeg hørte. It opens the exit PS. Ej, så skal jeg jo ikke læse den. Jo. Nej, hvad siger du? Jo, hvad så du? Har du taget tingen? Nå, der. Nå, der var besked. Ja. Jeg er en idiot. Jeg kan ikke også se ilden. Du fik ordentligt dig til at læse den højt for mig. Kan jeg ikke lige snyde hoppet her? Jo. Men er det så ikke, hvor er exitet? Okay, det skal det så gå der? Og finde. Det er et skjult exit. Jeg troede, det var her. Men det troede jeg også, det var. Men det er ikke her. Au, jeg kan slet ikke den der. Okay, så vi skal finde skjult exit i det her bibliotek her. Det er sikkert nogle af bøgerne eller sådan noget, man ikke kan. Jeg kan ikke dreje på dem der. Hvad nu, hvis det er tilbage i... Nå, labyrinten. Ja. Okay, det vil være sneaky. Ellers så... Det er nok dumt, at jeg forvilder mig ind i en labyrint igen. Nej, det er det bedste for dig. Bliv ved med det. Det tror jeg, jeg gør. Jeg bliver ved. Og hvis det er den rigtige vej, så lad være med det. Lad være, så kan skynde ud for nok. Og så sig til mig, at det er den rigtige vej, og så slutter vi der. Nu har jeg helt mistet min stedsans. Ej, jeg var så klar til at parkour. Hvad er det her nu for noget med, vi skal gå og finde ting? Og vi ved ikke engang, hvad det er, vi leder efter. Og jeg er tilbage i din bås, faktisk. Ja, det kan også være, at vi er det forkerte sted. Men hvorfor skulle vi så ind og trykke på pejsen og sådan noget? Det giver jo ingen mening. Nej, det gør det faktisk ikke. Det giver faktisk overhovedet ikke mening. Nej. Det er... Og der var ikke noget deroppe. Nope, der er heller ikke nogen vej her. Har du været igennem hele labyrinten? Jeg tror det. Nej, vel? Men det føles lidt sådan. Nej, jeg tror, jeg har fundet noget mere her. Det virker meget stort. Og det hedder også Library, så det giver meget god mening, at det er sådan en labyrint, ikke? Nej, okay, det er båsene. Jamen, det var slet ja. Det, som jeg faldt okay. over. Never mind. Glem det, Funder. Glem det, jeg siger. Det er glemt. Glem det. Okay, hvor skal vi sidde af? It's all been forgotten. Hvorfor er det ikke inde i billederne? Det er jo lige så god mening, hvis du er inde i billederne. Ja, jo. Jo. Men det er sikkert... Er du sikker på, at du har prøvet at... Altså, du må gerne gå op og prøve, og hvis du kommer igennem, så bliver jeg sur, fordi... Men se, jeg kan ikke klare den her hop. Der er heller ikke noget der. Ej, hvorfor jeg ikke klare det hop? Det er jo parkour med, Funder. Hvad? Men jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan klare det. Nu smadrer jeg billederne, Funder. Der er en dør bag billederne. Der er en dør bag billeder. Ja, så vi skal have åbnet den dør. Jamen, er det ikke? Jeg ved ikke, om jeg må smadre billederne. Det kan godt være, at de har snydt mappet. Nu sætter vi nogle billeder her. Der er lige billeder til dem, der har lyst. This button is used to open the exit. Nej, den gør ikke. Jo, den gør... What? Man kan jo ikke nå derop. Du kan jo ikke... Det er jo umuligt, jo. Nå, så skal vi måske hjælpe hinanden. Det giver bare ikke nogen mening, hvis det er et race. Nej, vel? Nej. Du hjælper mig. Nej, du hjælper... Okay, jeg hjælper dig. Men jeg kan ikke komme derop. Så kom du op, Funder. Så gå igennem. Åbn døren for mig, Funder. Okay, åbn dør. What? What? Jeg vil gerne lidt af et point til hver. What? Ja, det var mærkeligt. Nej, jeg vil sige ingen point for det der, Funder. Ja, det var ingen point map. For det. Ja. Det giver jo ikke noget mening at sætte os til at spille et map mod hinanden, og så er det et map, hvor vi skal arbejde sammen. What? Det er jo ikke noget med parkour race at gøre. Samtlige mapmakers, de sejler, Funder. Nu tager vi... Nu vælger jeg map. Det er hver eneste gang, du vælger, så går det galt. Nu tager jeg Forest Race. Det lyder spændende. Kom herhen. Forest Race. Ja, hold op. Ja, det er godt nok spændende. Det er faktisk det mest spændende map, jeg nogensinde har spillet der, Funder. Det var du god til. Åh, men
Altså for helvede. Vi tager Snow Race. Vi tager Snow Race. Det er så spændende. Vi tager den anden race. vi tager Nether Race. Det kan også godt være, der er en eller anden sådan speciel rækkefølge, man skal tage de her maps i, vi ikke ved noget om. Så er han... Ja! Ja, Nether Race! Stærkt! Ej, hvor er det dumt det her, altså. Okay, det her, det ser dog ret skræmmende ud, faktisk. Det gør det, faktisk. Okay, fra den ene ende til den anden, hurtigst muligt. Jeg giver dig baghjul for det. Gør jeg det, eller du også med? Jeg er lige bag dig. Nå, okay, jo. Han kan godt lide lige at hoppe, hvordan man skal sådan... Du tog det lige hele vejen rundt. Ja, men jeg skulle lige have lige i netterkorsetten der. Det er bedre anden gang. Hvorfor kan han lige sådan trickshot? Jeg tror bare, han er rigtig glad for parkour. Han har en stor forkærlighed for det. Og han er på et lidt andet niveau, end vi er. Det kan det også godt være, at vi tager en forkert vej. No. Oh, hvorfor der er en knap der? Har du set det? Til højre? Ja, kan vi nå den? Nej. Det bliver bare mere sådan en samarbejdsøvelse, end det bliver noget race. Jeg har det fint med det, for jeg er foran med en. Så. Så jeg har det fint med samarbejde indtil videre. Så se, kan jeg skubbe derned? Prøv lige at unshift. Nej! Nå. Jeg er lige kommet herhen. Det synes jeg også skal... er flot klaret for dig. Au. Jeg kom videre. Gjorde du det? Ja, ikke meget videre, vel? Altså, det er jo ikke, fordi jeg er dybt i verden, men... Nej, okay. Hvor skal jeg sende? Så skal jeg herhen. Ej, så røg jeg herned igen. Så røg jeg derned. Ej, hvor er det altså... det er jo fun nok. Au. Ej, det er puf. Det er puf, fun nok. Det er puf. Ja, det er lidt... Lige præcis. Okay, så han vil have, at vi skal den her vej. Ja, det tror jeg. Men hvorfor er der en slime dog midt i det hele? Nå, så kan man bounce på den også, når man kommer så langt. Ja, jeg kan jo jeg kan slet ikke lade. Der er så mange jumps, man skal tage perfekt for, at vi kommer, hvis der vi skal helt hen til den anden side ved knappen. Ja, ikke? Jamen det er det. Det er også bare sådan lidt... Det er, han er jo, altså... Det er, han arbejder slet ikke på fun dog versus Saki plan, det her. Han arbejder på DM i og VM i parkourplan. Ej, for jeg løber bare ud over det samme sted hele tiden, for ikke holdet. Ej, jeg slår hele tiden mit hoved. Det kan være, at den krone derfor, når den fylder for de store grødhoved. Jamen, det der, jeg synes, den er okay. De store kløve hoved, så du kunne tage den af for dig. Ej, den skal jeg ikke af, så vil jeg hellere dø med den på. For når du kan godt lige tage den af. Nå, hej. Så skal du bevise dit værd. Nej. Hvorfor du det? Jeg ved det ikke. Det er stærkt. Lige prøve. Nej, jeg kan stadig ikke det hop der. Det fungerer bare ikke inde i min hjerne. Jeg har endda gjort det før. Jamen, det er også bare irriterende, at du gør sådan noget. Fordi så er det lidt sådan... At proppe salt i såret. Fordi så ved man, at det kan lade sig gøre. Jamen, det er det. Jeg skulle bare aldrig have gjort det. Og så kunne vi have kaldt game mode feen ind. Og så bygget os en alternativ på kurbanen. Og så klarede den. Og så vundet os. Og jeg... Nej, det er fordi, jeg hopper for tidligt for dig. Jeg bliver ved med at hoppe for tidligt. Min hjerne... Hvad for en? Ja, men det er jo den. Den fungerer ikke, for når den er på ferie. Ej, okay. Det er bare dårligt. Og så når man ikke hopper lige med det samme, så rører man bare direkte ned i lava. Men man vil bare gerne klare det, når man først er startet på sådan en her, ikke? Fordi det vil føles som et kæmpe nederlag, hvis der vi bare siger, vi klarer den ikke. Kæmpe nederlag vil det føles som. Det er også lang tid siden, vi har spillet parkour. Det er det faktisk. Måske jeg valgte lidt nemmere med at blive til, sådan der. Okay, nu kommer du derop, Okay, jeg kigger på. Du kigger på. Ja. Nej! Nej! Jeg klarede et hop. Jeg var kun 18 hop for at klare det her map for dig. Ej. Jeg kan slet ikke komme op på den der. Ej, men den er også, altså, den er ulydelig svær. Vi kan jo, hvis det er, vi ikke klarer den inden, skal vi sige, 2 minutter, så bygger vi lige en alternativ på kurbanen. Ja, okay. Fordi altså... Det må man godt. Så må man godt lige hjælpe noobsene lidt. Ja.
Fordi det, så længe det bare stadig er en konkurrence, som er på, på lige vilkår, så er det stadig en konkurrence. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Så skal vi også bare, så når, lige snart vi får bygget det, så skal vi bare lige, så skal vi hen til starten igen. Au. Ja, ja, lige præcis. Okay, men er det vi gør? Eller skal ej, vi lige, hvad, lige, man vil gerne, lige, man vil gerne nemlig, ja, ja. Først lige, ja, vil man gerne, nu er jeg også blevet for jul, så nu arbejder jeg bare direkte i lava, så hvor kommer man hen, altså, det er forfærdeligt. No! Hey, måske har jeg fundet en alternativ rute. Ja, nej. Prøv at se på, hvor jeg er. Hvis man står herop, tror du så, man kan komme derhen? Hop direkte derover. Ja. Du kan jo prøve. Jeg synes, der så lidt langt ud, da det var, jeg gjorde det før, men... Synes du det? Ja, det ved jeg ikke. Det kan godt være, det der vejen frem. Vi skal jo også have fundet en taktik, hvor der, vi kan spare en masse op. Okay, du er tæt på. Ja, men man kan ikke. Jeg tror ikke, man kan. Jeg ved det ikke. Nej, jeg tror, han har tænkt sig om, ikke? Jo, han har set, at han er sådan en type, der lige kan. Sådan en fire hop frem, en til højre. Det kan man ikke. Det er umuligt. Mm. Vi laver en alternativ rute. Nej, det kan man godt for dig. Hvad? Get udlagt, mapmaker. What? Ja, jeg har lige udlagt ham. Han har det dårligt med sig selv nu. Nu skal jeg bare lige se, hvordan kan jeg komme... Ah! Jeg skal derop, og så skal jeg derhen. Kan jeg ikke snyde systemet ved sådan at hoppe herhen eller sådan noget? Jeg tror måske lidt, at det var med vilje. Så der er to veje. Ej, var det dårligt. Ja, okay. Hvordan kan jeg... Skal jeg ned på den slimeblok herfra, måske? Det virker... Ej, det bliver bare ved med at være voldsvær at hoppe. Hvor skal jeg så hen derfra? Ej! Okay. Jeg er død igen. Kan jeg hoppe herhen og derhen? Ej, der er for langt. Okay, vi prøver det at hoppe. Do it! Oh! Wow. Ej, det var lidt imponerende. Hvor skal jeg så hen herfra, skal jeg hoppe? Jeg kan ikke hoppe derhen. Jeg kan hoppe... Ej! Kan jeg hoppe herhen? Jeg gider ikke det her mere. Må jeg ikke lave en alternativ? Jo, sådan der. Oj, for dig. Ej, nu er det perfekt. Det er så godt spil det her nu. Det er det bedste map, jeg nogensinde har spillet. Perfekt parkour map. Jeg elsker det. Mm. Hvordan klarer du egentlig det her hop? Mm. Okay, der er en knap derovre, den kan jeg ikke nå. Hvordan klarer du okay, det her? Okay, for nok, jeg hader det her parkour map. Nå, jeg skal nok ovenpå, eller hvad? Hvilke hop? Jeg vil gerne hjælpe dig. Hvilke hop? Det der, det første, allerførste. Nå, jeg hoppede på blokken, og så løb, og så hoppede. Nå, så du, hvad, så du sådan hoppet her? Ja, hoppet sådan, og så sprintet og hop. What? Så. Det hjælper mig bare til at få fart på nogle gange, synes jeg. Det var da det mest mærkeligste nogensinde at gøre. Det stod jeg hovedet på her, det gør jeg ikke. Ej, man kan ikke hoppe, når man er på de der magma blocks der. Okay, please. Hvad laver du? Okay, jeg får ned, at jeg skal op på taget. Oh. Jeg er bare meget bange for at falde i lava nu. Jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg skal, men det er bare det er svært at udføre den opgave der. Så jeg skal stå her, og så skal jeg derovre på den kant der. Prøv at se, hvor jeg er henne nu, Fanny. Det er nu, det bliver spændende. Fordi hvis jeg falder nu, så rører jeg lava. Ja. For nok, jeg tror det er alternativ rutetid. Nej, det der, jeg kan godt nu. Jeg vil klare den for det. Nej, det er umuligt. Okay, jeg vil lige have en, hvis jeg dør én gang til for nok, så stopper vi. Altså, laver vi en alternativ rute. Du kan ikke hoppe, du kan ikke gøre det der igen. Men jeg er ikke død endnu, så det tæller ikke. Så er det rigtigt. Ja. Vi bygger en alternativ rute for det. Men så hop i game mode. Eller skal vi bare lige bygge den lige off-cam? Vi bygger den off-cam. Så er der blevet bygget en alternativ rute for det. Det er det. Den er ikke dum. Okay, er du klar? Vi skal næsten have en udtælling, fordi den er nemmere end den anden. Okay, du laver den. Okay. Er det på nu eller en? En eller nu? Det er på nu. Okay, cool. 3, 2, 1, go. Nej, havde vi et go med en ude? Ej, altså. Det er også det, fordi du sagde på nu. Altså det på go. Jeg siger altid go, men siger ikke nu. 1, 2, 3, nu. 3, 2, 1, go.
Det dur simpelthen ikke, når det er på go. Jo, eller det skal det være på go. Nej, nu fungerer ikke jo, altså. Ej! Åh, for nej, der var en, der fik for meget fat på. Jeg var for ivrig. Det var du. Okay, vi har altså forkortet banen ret så meget. Så nu er der kun det her, som er det svære hop, som jeg... Ja. Hm. Ja, jeg har failet på det før, jeg har failet på det igen. Nej! Jeg hoppede for langt. Nej, hoppede for langt? Ja, jeg hoppede en gang, og så hoppede jeg ikke engang til, så hoppede jeg direkte med lavet. Jeg hoppede for kort der. Ja. Ej, okay, vi har ordentligt gjort banen så meget lidt, og vi fejler stadig. For nok, altså, der er, vi skal have en genoptræning på kur igen. Jeg tror, vi skal finde et nemt på kurmap på et tidspunkt igen. Det tror jeg også. Sådan der, så du lige den. Og så derover. Nice. Og hvad så her? Jamen, så falder du ned lige nu. What? Nej, jeg prøvede ellers lige at turbo mig forbi dig og ville forvirre dig og sådan noget, og gøre dig bange. Du har aldrig gør mig bange. Nej. Knap. Nej. For dig, fald lige ned. Nej. Knap. Yes. Woo. Jeg sætter dit tal ved dit navn. 1-1. Woo. Woo. Okay, men jeg tror, at vi brugte ret lang tid på den der, så lad os bare sige, at næste er afgørende. Okay. Okay, så hvad fanden skal det være? Ja, det er lige at finde en bane, der virker. Ja. Det kan være... Cave, virker den? Det er den eneste, der er tilbage. Ja. Du klikker. Ja! Nej. Jo, sådan der. Jo. Man skal bare danse lidt rundt på pressure plate'et. Jeg blev ikke tippet til at starte med nemlig. Nå, klar. 3, 2, 1, go. Klip. For sandfund, vi bliver forstyrret hele tiden i den her episode, jo. Det går slet ikke. Der er intet, der virker. Så et af, jeg starter med at udlægge folks ører ved at synge, og så virker mappet ikke, og så bliver du ringet op, og vi kommer aldrig i gang med vores fejlede løb og sådan noget. Det er jo forfærdeligt. Men det er nu. Det er nu, det sker. Det er lige nu. For er det på nu eller på go? Det er på begge ting. Så lige snart du siger go, så siger jeg nu, og så løber vi. Okay. 3, 2, 1, go. Nu! Stærkt. Det var... næsten timet. Du går derover simpelthen. Jamen, det kan godt være, det var den forkerte vej. Det gør jeg ikke alligevel. Jeg løg. Jeg fik bare dig til at gå derover ind. Ej, der er cave spiders. Den er efter dig. Ja, for nok. Den synes jeg næsten lige, du skal kigge på. Ej, jeg tror ikke, det er den. Jeg tror, det er den forkerte vej, det er videre her. Ej, det er også. De tonser bare ud efter mig. Nej, du hoppede derhen. Det var smart. Jeg tror ikke, det var så smart igen. Du kan heller ikke finde ud. Nej, ej, ja, det er heller ikke et rigtigt parkour med, men også bare sådan et fint... ja, jamen det er også... Fummel der ud af mørket. Det er mere sådan en puzzle map. Jamen det er det... altså, det er vi jo dårlige til, det der med at bruge hovedet. Vi er jo dårlige nok til at parkour. Oh my god. Så står der tillykke. Du gik den forkerte vej. Okay, pure, jeg troede lige, du skulle sige, at du havde vundet. jeg kan ikke både tåle... og skulle synge og have et grimt fra den altså. Hvad er det egentlig, du laver? Jeg vil gerne derhen, hvor du kom hen. Hvordan kom du derhen? Og hvad med den her vej? Hvad for den vej? Der er ikke noget den vej. Det var måske lidt dumt, det jeg gjorde. Hvordan kom du... Jeg forstår ikke engang, hvordan du kom derhen. Jo, fra den ene kant til den anden kant. Jamen, der stod på ting oppe i loftet. Nå. Så går du ind og kigger på Cave Spiders igen stærkt. Jeg vandt. Nej, var det der? Der var en knap. Nej. Yes! Bye-bye! Hvorfor er det, at du altid vinder de fucking dårligste maps, vi spiller? Altså. Jeg tror, at man kunne lave en ret lineær graf mellem, hvor dårlig mappet er på den ene akse, og så hvor meget du vinder mappet på den anden. Ej, for når jeg bøjer mig i stedet, det er også færdig. Jeg startede med en dårlig sang, og jeg magter synes ikke, at det er godt. Jeg håber, at du får tegnet et rigtig pænt formel næste gang, vi spiller. Det kommer til at blive så godt. Ja, det er rigtig fedt for dig. Det er super. Nej, jeg er glad lige nu. Nå. Det er jeg også. Det her map, skal vi prøve at evaluere det? Hvis du skulle beskrive det her map med to ord. Ja, det kan jeg godt. Er du klar? Ja. Lort. Ja, præcis. Lort. Ja, det er nemlig rigtig lort. Nå, men ja. Har I nogen maps, vi burde spille, som ikke er lort?
så kan I, så må I meget gerne sende dem til os nede i kommentarerne. Det kan være, at vi spiller parkour med igen her på et tidspunkt, som ikke er lort. Så, som ikke er, det var jo næsten ikke parkour, det var mere sådan... Nej, det var sådan puzzle-pis, vil jeg kalde det, med et pænt ord. Puzzle-pis? Puzzle-pis. det ville være mine to ord, jeg skulle beskrive det med. Puzzle-pis. Og mit er lort. Skal vi gå ind og skrive det i kommentarerne? Ja. På sådan en feedback. Det er lort det... og puzzle-pis. Nå, tak fordi I sad så med derude i den her lidt rodede episode. Håber I nød den alligevel, og håber ikke, at jeres ører har det alt for dårligt efter min fantastisk dårlige sang. Næste gang kommer jeg til at have et super grimt thumbnail, for når kommer til at have et super pænt thumbnail. Vi kommer til at spille igen et eller andet spændende. Og forhåbentlig kan jeg få væltet den krone af dig. Det ville i hvert fald klæde dig, hvis du ikke skulle rende sådan der rundt, altså. Dem sidder i hvert fald på mig indtil næste gang. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Jeg tager også min på, og så må vi se, hvilken krone der er bedst. Skal jeg lige allerede lige prøve at se, hvad du har i vente? Kapow, siger jeg der oven på mit hoved. Bum, krone. Hvor våger du? Bum. Våger jeg, altså. Jeg er kong Saki. Du har ikke fortjent den. Nej, ikke efter de sidste to spil i hvert fald. Sådan er det, når man spiller maps, der puzzle-pisser lort. Så ender det så. Nå. Ja. Tak fordi I sad så med derude. Smid bare en like, hvis I godt kunne lide videoen. Også selvom mappet var, som for nok vi gerne vil beskrive det, lort. Jeg håber ikke, I får en lort dag. Og I må have det rigtig godt indtil næste gang, da vi lægger en video om. Farvel. Hej.